Det er også en lidt sær kobling med Paradis og så knald på. Så jeg synes, det der Paradis, det skal have lov at komme ind. Jeg synes, det er meget vigtigt at hive Paradis ned på jorden i gang. Til alle der er morfar, alle der har en morfar, alle der kender en morfar, alle der bliver morfar, alle der tager en morfar. Rund morfar, hvem vil ikke have en rund morfar? Rund morfar, hvem vil ikke have en rund morfar? Og det skiller altså nok sådan lidt ud i og med, at de sådan fokuserer på bunden, altså percussion og... De der få minutter om dagen, man har, hvor man husker, hvor fedt det er at være musiker eller at være menneske og sådan noget. Det er det, vi går efter.